Jeg sidder alene for mig selv og lægger en flødekaramel. Sydney, hvad er det så, du har gang i? Ja, jeg skulle ved at gøre mig sådan lidt lækker til i aften, sådan lidt, fordi det er, hvad kan man sige, babes, ikke? 30 babes, og det er i dagens mærke, så dem skal jeg sgu ind og score. Og som I kan se, så har jeg lidt farvelade, lidt color med, ikke? Og jeg skulle tyvstarte hjemmefra. Og det er bare, det er således, det ser ud, ikke? Pissegod farve. Som I kan se, så er det au naturel. Er saucekulør, som man også kalder det. Og således putter man det oven, ikke? Pisse lækkert, og det har en lækker lugt, ikke? Så det er sgu sådan, det foregår, ikke? Og jeg tænker lidt, jeg kan sgu godt lide de der brown babes, så jeg håber sgu lidt, der er en lille nuggemus tilbage til mig ude mellem de der girls, ikke? Så vi ses i dagens mand alligevel. Jeg skal så fortælle lidt om mine interesser. En af mine store interesser, det er min kat Puster. Hun er jo lidt en sexy en. Jeg sætter hende lige ned, ikke også? Udover det, så er jeg prof wrestling, og jeg bare bankede Stig Tøfting for vildt. Altså, der er mange, der siger, at jeg bare fakede det, og det gjorde jeg også. Altså, det var ikke fordi, han vandt jo. Det ved alle. Så udover det, så kan jeg godt lide sådan noget heavy metal, sådan noget rock og sådan AC/DC, ikke? Ligesom den plakat, jeg har bag mig. Det skulle måske ikke AC/DC, men jeg kan sgu godt lide den alligevel. Så hvis I gerne vil have sådan en fyr som mig, ikke? Altså sådan en, der er god ved the ladies, god ved the babes, ikke? Så tredje babe her, så vel mig, ikke også?